Hej og velkommen til Novas. Vi skal snakke lidt om handsker i dag, og jeg har taget Michael med. Tak fordi du har lyst til at være med her. Ja, tak for at jeg må komme. Ja, men du er altid velkommen. Vi skal kigge lidt på vinterhandsker, fordi nu begynder temperaturen snart at blive rigtig, rigtig kold. Så ja. Hvad kan vi fortælle? Du har taget lidt Tegea. Hvordan siger man navnet? Ja. Er det Tegea eller Tegera? Tegea. Tegea, ja. Tegea vinterhandsker. Du har taget lidt handsker med. Hvad kan du fortælle om dem? Ja, jamen Chris, det forholder sig sådan, at vi arbejder med 3 forskellige kollektioner. Ja. Og hvis vi starter med kollektionen til det, vi kalder let anvendelse, ja. Der kan man sige, at hvis man kigger på egenskaberne i handskerne, så er det handsker, som er super gode, der hvor der kræver fingerspidsfølsom arbejde. Ja. Altså hvor man har behov for en rigtig god føling. Ja. Og så har handsken faktisk nogle rigtig gode funktionaliteter. Ja. Det forholder sig sådan, at den her Tegea 517, som er vores mest solgte handske, den er både vand- og vindtæt. Ja. Og den har en rigtig fin flisforing, der gør, at man ikke fryser i handsken. Okay. At man kan holde varmen i den, når man går ude. Ja. Ja. Og jeg kan se, den har velcro-lukning på her. Ja. Ja. Hvad har det af betydning, at den har det? Velcro, det sikrer, at man opnår en rigtig god pasform i handsken. Ja. Og det betyder faktisk, at man kan spænde den til, og så har man egentlig en optimal fingerspidsfølelse. Ja. Ja. Okay, så hvis man arbejder meget med fin følende, hvis man for eksempel er vinduespudser eller et eller andet, så vil den passe rigtig godt til klassisk vinduespudsning med vand og sæbe og squeeze og indvasker. Ja, det vil den bestemt, ja. Fordi man har en super god føling i den. Ja. Man har den vandtætte membran. Og så har man rundt? I hele handsken, ja. Handsken er vandtæt, og det betyder egentlig, at man har en rigtig god beskyttelse, både mod vind og mod kulde, og samtidig med, at man har en god føling. Og et godt greb. En syntetisk handske har sådan automatisk et super fint greb, ikke også? Uanset hvad man beskæftiger sig med. Okay. Både på små og større genstande. Ja, fint. Ja. Så den er faktisk rigtig, rigtig god til både, hvis man har noget traditionelt pudsning med vand og sæbe, altså squeeze og indvasker, men også hvis man kører meget med en teleskopstang, jamen så vil den egentlig også have et godt greb derpå til længere tids arbejde. Ja. Og samtidig med, at den er vindtæt og har en lille smule for i sig, og vandtæt. Ja, korrekt. Godt. Korrekt, ja. Det er nogle super gode egenskaber, der ligger i handsken. Og det gør jo også, at den er faktisk rigtig fin til det, man kalder all-round arbejde. Ja. Den kan bruges på mange opgaver. Okay. Men typisk er det der, hvor der er behov for god føling og et godt greb. Meget fint. Ja. Ja. Så er det sådan, vi producerer også samme handske med manchetlukning. Ja. Og den fordel, man har med manchet, det er, at man faktisk opnår en lidt bedre ventilation, altså lidt mere luftgennemstrømning i handsken. Og det kan godt være en fordel, hvis man, eller er tilbøjelig til ligesom at opnå for meget varme i handsken, altså man sveder hænderne. Ja. Så har man faktisk på den måde en lidt bedre komfort i handsken. Ja. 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 Okay. Så man siger, velcro er typisk for dem, som ønsker den optimale pasform. Ja. Hvorimod manchetten er til dem, som har behov for noget ventilation, hvor det simpelthen bliver for varmt. Ja, så hænderne de ikke koger. Ja, lige præcis. Okay. Ja. Godt nok, men ellers har den de samme egenskaber. Det er kun toppen her, altså den ene har velcro, og den anden den har så åben. Altså det er den eneste forskel på de her. Ellers så er de ens i forhold til membranen og vandtætheden og vindtætheden og alt det der. Ja. Ellers så er det samme handske. Ja. Udmærket. Samme funktionalitet. Det er velcro-lukning og manchetlukning. Ja. Fint. Så har vi samme handske med lang manchet på. Ja. Og her får man faktisk en endnu større beskyttelse. Ja. For man kan sige, hvis man sådan lige holder dem op mod hinanden, der er lige forskel, så kan man tydeligt se, at manchetten er længere her. Ja. Og det er egentlig til for at yde brugeren en bedre beskyttelse. Hvor man også har vandtætheden helt op over sit håndled. Ja. Så det er klart, at på den måde beskytter den også bedre mod kulde og mod vind og mod vand. Ja. Okay. Men ellers er det samme handske med samme funktionalitet. Ja. Den har bare lige lidt ekstra beskyttelse der imod vind og vejr. Ja. Okay. Ja. Så det kan noget. Ja. Hvis vi så går en tand videre her, så har vi lanceret en ny kollektion af handsker her, som har en lidt mere premium følelse. Okay. Både hvad angår funktionalitet, men også på kvalitet. Ja. Den her handske er også vind- og vandtæt, og så er den produceret med blødt gedeskind i topkvalitet. Ja.
som betyder, at man faktisk har en blød og fleksibel handske, også ved meget kolde temperaturer. Ja. Ja. Og handsken her, den har det, man kalder en aquatan-membran, som er en premium-membran, ikke også? Ja. Som sikrer, at der ikke kommer noget igennem på handsken. Ja. Og så har den faktisk også en rigtig fin foring, der gør, at man kan holde varmen i den, hvis man går ude i mange timer. Ja. Ja. Okay. Så den vil du til faktisk hele dagen, hvis man havde behov for det? Det vil den bestemt, ja. Ja. Okay. Den står distancen, hvis man går ud i mange timer og har behov for den der ekstra kuldebeskyttelse. Ja. Okay. Ja. Okay. Fås den så også med velcro-lukning, hvis man gerne vil have det? Den findes kun med manchetlukningen her, som en handske produceret i gedeskind. Ja. Okay. Og den findes i 2 varianter. Vi har den grå udgave, som vi står med her, og så har vi en fluorescerende udgave, altså en orange farve, som er en advarselsfarve, som giver den her bedre synlighed. Jamen, det giver rigtig god mening. Ja. Ja. Hvordan, nu siger du, der er gedeskind på den her, og det andet her, det er syntetisk. Hvordan er grebet omkring ting i forhold til de 2 syntetiske og så natur? Ja, altså som udgangspunkt, så yder de egentlig begge varianter et godt greb, men har man behov for noget ekstra, noget der skaber ekstra friktion, så skal man vælge handsken med syntetisk læder. Okay. Godt. Det har egenskaben i, at det forbliver meget, meget sådan skridhæmmende og skaber rigtig god friktion på stort set alle genstande. Hvor man kan sige, at gedeskinden her har mere sin kvalitet i, det forbliver blødt og fleksibelt, også ved kolde temperaturer. Men er også et slidstærkt materiale. Ja, så man har nemmere ved at samle hånden med gedeskind end ved det syntetiske. Ja. Godt. Præcis. Ja. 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 Interessant. Ja. Og ellers så, hvis vi så kan sige, at man har behov for yderligere beskyttelse, altså både når vi taler kulde, men også slidstyrke, så laver vi også den type handske med syntetisk læder i de her 2 varianter, som vi ser her. Og man kan sige, at det her det er virkelig en kvalitetshandske, hvor man både får en handske, som også beskytter mod vand og kulde og koldt vejr, men samtidig med også en meget slidstærk handske med fantastisk greb. Og her har vi en høj kvalitet af det, vi kalder syntetisk læder, som giver et fremragende greb og har en høj slidstyrke i handsken og en god pasform. Så det her det er det, vi kalder en premium handske, som også i en stærk farve. Ja, den kan også ses. Ja, det kan den, ja. Så laver vi den i de her 2 udgaver her, hvor vi har den her advarselsfarve. Ja. Man skal være opmærksom på, at handsken har touchscreen-funktion, så man kan bruge den på skærme. Fint, så virker den her. Det er perfekt. Det dur. Ja. Så det er meget, meget funktionelle handsker, ikke også, i rigtig høj kvalitet. Ja, og stadigvæk med godt for i. Altså man kan godt mærke, at det er en vinterhandsk, vi har med at gøre her. Altså det er ikke en, man har lyst til at tage på om foråret eller om sommeren. Altså det bliver simpelthen for varmt til. Ja. Men har man behov for et eller andet, hvor man skal stå meget med handsker på, og man har måske en nedvaskningsopgave, jamen så gør den her så altså også rigtig, rigtig godt sammen med de andre der. Ja. Meget enig. Altså her står handsken virkelig distancen. Ja. Og kan bruges stort set under alle forhold. Ja. Er der forskel på syntetisk og gedeskind? Altså, hvis det er meget, meget, meget koldt, er gedeskind så bedre end syntetisk i forhold til, at man mærker temperaturen, eller hvordan? Ja, i den forbindelse er det isoleringen, der er afgørende. Okay. Man kan sige, at materialerne i sig selv er ikke det, der gør forskellen. Nej. Her taler vi udelukkende isolering, og hvad for et materiale vi bruger til at isolere med. Ja. Og der kan man sige, hvis man kigger på den her TGR 500-serie, som vi først præsenterede, så har de en lidt lettere foring. Ja. Så de er sådan typisk til det, man kalder mellem 0 og 15 graders varme. Vil jeg sige. Ja. Det er klart. Bliver der endnu køligere, jamen, så vil jeg klart anbefale, at man går op i kvalitet. Godt. Og får eksempelvis, som i den handske her, 40 gram tinsolat, så får man virkelig en handske, der isolerer rigtig godt, og som man kan bruge mange timer ude. Ja, hvad serie var det, vi har her? Og de her, de hedder, det er det, vi kalder medium anvendelse, og det er sådan vi har en kollektion, vi kalder 200-serien her i den sammenhæng. Ja, fint. Som har den her ekstra isolering. Ja. Så man måler de ene og alene på isoleringen i handsken. Ja. Og der kan man sige, at når det er let anvendelse, så er det også lidt mindre isolering, men selvfølgelig lidt bedre føling. Ja.
Kommer man op i medium anvendelse her, så har man bedre isolering. Ja. Og også en handske med lidt større slidstyrke. Ja, det er klart, ja. Det er klart. Og så lidt mindre føling. Man går lidt på kompromis med følingen, når man går op i isoleringen der. Ja. Men for mange tænker jeg ikke, det er et issue. Det er primært der, hvor man håndterer helt små genstande, at man har behov for den der ekstraordinære følelse. Ja. Man siger. For det er ikke sådan, man ikke kan bruge handskerne til monteringsarbejde. Det kan man godt, men man har selvfølgelig lidt mindre følelse kontra handskerne til let anvendelse. Ja, præcis. Så det er, hvis man skal tage små skruer op af en kasse eller et eller andet i den stil, så vil det måske være bedre at tage dem her med let isolering i, end de andre her. Ja. Og man kan sige, hvis vi så snakker vinduespudsning, så kan man egentlig i princippet vælge alle handskerne, ikke også? De er brugbare. Men man har selvfølgelig de der små nuanceforskelle, som man jo kan bruge, ikke også, når man som hvad skal man sige, referencepunkt. Ja. Helt sikkert. Når man skal beslutte sig for hvilken handske. Ja, præcis, ja. Hvordan, hvis man så godt kunne tænke sig at købe en af dem her, så tænker man sådan lidt, jamen der er jo forfærdeligt mange størrelser og tal og sådan noget. Hvad for en størrelse skal man vælge, når man har med sådan noget som det her at gøre? Ja, man skal som udgangspunkt tænke i, at foringen optager lidt plads i handsken. Ja. Når man måler dimensionerne, så tager man ikke som udgangspunkt højde for den foring, der ligger inde i handsken. Nej. Så ligger man mellem to størrelser, så går man en størrelse op. Ja. Så vælger man højeste fællesnævner. Ja, og det er simpelthen fordi, at handskens, altså nu står jeg her med en størrelse 10, så selve handsken har en størrelse 10, men så har man puttet for indeni. Så i det her tilfælde, hvis jeg var vant til at bruge en størrelse 10, jamen, så skulle jeg egentlig gå op i en størrelse 11, for at den passer sådan helt perfekt. Jo, ikke? Men nu bruger jeg normalt en størrelse 10, og den her, den føles altså til at være som en størrelse 10, så det kan være lidt forskelligt, hvordan man lige har det. Ja, hvordan man har det. Altså, hvis man vælger en handske med velcro, så skal man være lidt mere opmærksom på størrelsen, fordi den har en lidt tættere pasform. Ja. Så ligger man mellem to størrelser, så vælger man højeste fællesnævner. Ja. Hvis det er en manchetlukning, så går det lidt bedre. Så kan man som udgangspunkt godt vælge sin normale størrelse. Ja, lige præcis, ja. Okay. Ja. Så det vil sige, nu tager jeg en på her med velcro, det er også en størrelse 10. Ja. Der kan jeg godt mærke, at den går altså lidt mere på, som var den malet på. Ja. Og der vil jeg nok sige, at en størrelse 11 måske havde været bedre til mig her. Ja. Så det kan jeg godt følge dig i. Ja. Meget fint. Jamen, er der mere, du lige vil indvie os i her, inden vi runder af, Michael? Jamen, jeg vil sige, alle handskerne er jo, funktionelle, når vi snakker vinter. Ja. Altså beskytter mod vind og kulde. Ja. Det, man lige skal være opmærksom på, det er egentlig, hvad er det reelt set for behov, man har. Ja. Og det er klart, at har man behov for den der lidt ekstraordinære følelse, det er det, man lægger vægt på, så skal man vælge til 500-serien her, som er til let anvendelse. Ja. Igen har man sådan et behov for håndtering af lidt større genstande, og behov for lidt mere kuldebeskyttelse og større slidstykke, så skal man gå op i de her handsker. Ja. Så med det for øje, så har man mulighed for at vælge den bedste løsning. Ja, præcis, ja. Udmærket. Ja. Jamen, og hvis der sidder nogen derude er i tvivl, jamen, så er I jo altid velkommen til at ringe til Novas. Vi skal nok være klar med svar på jeres spørgsmål. Vi skal nok hjælpe jer videre med det her. Så endelig ring til os, eller skriv til os. Vi skal nok hjælpe jer med at finde den rigtige handske. Og ellers så vil vi jo bare anbefale handsker fra Tegea her. Så Michael, tak for du ville tage os imellem her. Ja, det var rigtig hyggeligt at have dig med her. Ja. Og til alle jer derude, vi snakkes ved. Hej hej.